OD er eleverne på de danske ungdomsuddannelsers egen solidaritetsorganisation. Unge frivillige elever udfører årligt en kampagne til fordel for et internationalt udviklingsprojekt. Oplysningskampagnen munder ud i OD-dagen, hvor flere tusind elever på de danske ungdomsuddannelser frivilligt hiver en dag ud af kalenderen for at arbejde og donere de tjente penge til udviklingsprojektet. Operation Dagsværk vil med kampagnen for årets projekt i Guatemala vise, at de unge guatemalanere har viljestyrken til at skabe forandring i deres eget land. Uligheden er stor, ungdomsarbejdsløsheden endnu større, og drømmen om en lysere fremtid med uddannelse og job i USA sniger sig ind i bevidstheden hos en generation af unge. Desværre bliver de falske forhåbninger gjort til skamme for den andel af de unge, der lykkedes med den farlige rejse til USA, hvor virkeligheden og mulighederne viser sig fra en langt mere mørk og dyster side. Drøm og realitet tørner sammen i en illegal tilværelse i USA, indtil myndighederne dukker op og sender immigranterne tilbage til Guatemala, med et dårligere udgangspunkt end før de drog på deres rejse. Det er nemlig en dyr affære at tage rejsen fra Guatemala til USA, hvor menneskesmuglere og korrupte myndigheder undervejs tager deres bid af kagen. Derfor vender de deporterede guatemalanere typisk hjem med en gæld, som hele familien har stiftet, i håb om at et familiemedlem lykkedes med rejsen og får succes og mulighed for at sende penge hjem. Hvis det lyder som noget for dig, så kom med at arbejde den 2. november på OD-dagen. Du får en dag fri på skole, hvor du kan arbejde. Du kan gøre rent, vaske bil, vaske vinduer, om det er derhjemme hos dine bedsteforældre eller naboen. Det er fuldstændig lige meget. Bare du tjener nogle penge, der giver godt i det store hele. Hvis du oven i det her kommer til vores OD-møder hver torsdag i 12-frikvarteret, så kan du komme med til vores eksklusive lille OD-middag, vi holder i slutningen af året. Tidligere år har overskuddet for Espergærde Gymnasium ikke været særlig stort, men de sidste 2 år, hvor vi har fået lov til at holde den her OD-fest, så har overskuddet været kæmpestort, op mod 100.000 kroner. Men vi får måske ikke mulighed for at holde den her fest i år, fordi skolen skal spare. Vi kæmper alt, hvad vi kan for, at det lykkes. Og jo flere penge vi tjener, jo større chance er der for, at vi får lov til at holde festen. Om det bliver på skolen eller ej, fest bliver der i hvert fald fra OD's side. Så kom og vær med til at samle penge ind den 2. november.